Frederik, et 2-1 nederlag i Horsens. Hvad for en følelse og stemning har der været inde i omklædningsrummet her efter kampen? Ej, kæmpe skuffelse. Vi har egentlig en fin fornemmelse i pausen, og spillet er lidt på vores præviser. Synes vi holder fint i bolden, for måske ikke skabt det helt store, men man fører 1-0 til pause, og så er det en rigtig lort anden halvleg. Vi får ikke rigtig holdt godt nok fat i bolden, og ja, vi fodrer dem lidt for meget. De får en masse hjørnespark, og spiller generelt bare en rigtig dårlig anden halvleg, og kan måske sige, at det er fortjent nok, de vinder, men klart, når de scorer så sent, så er det selvfølgelig en ærgerlig følelse. Den her første halvleg forløb jo nogenlunde, som vi havde håbet i hvert fald, at du scorer et flot mål på en rigtig god omstilling. Hvad for en følelse havde I pausen? Som jeg også sagde, så havde vi en fin fornemmelse. Skulle ud og gøre lidt det samme i anden halvleg, men vi formår ikke rigtigt, og som jeg også sagde, at holde fat i bolden og spille vores spil. Og så er det klart, så bliver vi trykket i store del af anden halvleg, og så er det lidt mere at lave to ærgerlige mål. Og nu venter der så 14 dages landskabspause, hvor I kan få restitueret lidt og arbejde lidt med detaljerne. Hvad ser du mest frem til? Men det bliver godt lige at få hovedet lidt andre steder og få hvile kroppen. Der er mange, der godt kan bruge den her pause, og så tror jeg, at vi kommer til at stå rigtig godt, når vi skal møde Fremad Amager næste gang.